Vi fortsætter på vores jagt på for at finde ud af, ud fra Bibelen, hvad dyrs mærke er. Og vi fandt ud af i går, at Guds bud er rimelig vigtig, og specielt et bestemt bud i Guds bud. I Åbenbaring 14:12, så står der, at her kræves der udholdenhed af de hellige, den som holder fast ved Guds bud og troen på Jesus. Og det står så i kontrast til versene inden, da det er beskrevet, at hvis nogen tilbeder dyre, det spiller og sætter deres mærke på sin pande eller hånd, så skal han også drikke Guds harmes vin. Og så kommer det en advarsel. Så Guds lov er også vigtig. Det er nogle mennesker her, ifølge Bibelens profeti, som ikke vælger at følge dyret. Og det stod i det 13. kapitel, at der er rigtig mange, der tilbeder dyre. Gud kommer som et modsvar og siger, I skal tilbede mig. Og det han bruger for at vise, om man nu er lojal over for Gud, det er at sige, tilbed mig, som er skabt, tilbed ham, som er skabt himmel og jord og hav og kilder. Og det fandt vi ud af, var et direkte citat næsten fra det fjerde bud, som omhandler hviledagen. Og så er det helt tydeligt, at det her med dyrs mærke har noget at gøre med, om vi holder Guds lov, og mere specifikt, om vi værdsætter eller sætter pris på det fjerde bud, hviledagsbuddet. Hvis vi går til Esekiels bog, det 20. kapitel, så står det i vers 20. Mine sabbater skal I holde hellige. De skal være tegn mellem mig og jer, så I kan forstå, at jeg er Herren jeres Gud. Det er så et tegn, hvis jeg vælger at gøre, som Gud han har sagt. Hvis jeg holder sabbaten hellig, den syvende dag hellig, så er der altså et tegn, så jeg kan forstå, at jeg er Herren jeres Gud. Så jeg kan forstå, at Gud er en skaber, at det handler om kontrol. Og han siger også i 2. Mosebog, kapitel 31, vers 13, så siger han, sig til israeliterne, I skal holde mine sabbater, for sabbaten er et tegn mellem mig og jer, slægt efter slægt, hvor de skal vide, at det er mig, Herren, som helliger jer. Og det er Gud, altså som helliger os. Det er Gud, fordi vi som mennesker er blevet svage, i og med at Adam og Eva de syndede, så har vi en dragning, en lægning til, at vi vælger det, der er forkert. Vi vælger synden. Men Gud ønsker at gribe ind, har vi læst om før. Han ønsker at rense os. Han ønsker at give os et nyt hjerte. Han ønsker på den måde at hellige os. Og hellige betyder egentlig at sætte til side. Så han ønsker, at vi skal blive sat til side. Han ønsker faktisk, som vi har læst tidligere også, at rense os for al synd. Og sabbaten er et tegn på det. På at vi vælger at tro på, at vi ikke kan gøre det i egen kraft, men at Gud kan gøre det for os. Nogle mener, at sabbaten det er et tegn på lovtrældom. Men så har de ikke læst Bibelen. Fordi sabbaten er et tegn på det Gud, der helliger os. Ønsker du, at Gud skal rense dig, eller ønsker du at gøre det i egen kraft? Har du behov for Gud i dit liv, eller kan du klare dig selv?